En ud foran. En hul. Vent lige. Fed. Begge to så. Det var der også. Så var der også, ja. Masser. Ja, det Kasper, det er fint det der. Enig. Var ikke til midt. Jeg har gjort det før. Ja tak. En til. En frem kort. Kort 4 op. 4 kort. 5 kort. Helt fremme. Måske 5. Vi er alle sammen på trappen. Ej, de kan komme langt op, Kasper. 4 eller 5. Jeg er vejs. Hvad siger du, kan det komme? Det kan sikkert komme. Det kan sikkert dårligt. gøre det. Ja, tak. Smuk. Det var en. Den anden får jeg Du også kan nu. ikke lave træk. En lobby. Pas på hul. Sådan, venner. En tilbage. Ej, var det godt spillet. Invent, egentlig. Hvad er det en her høj? Måske ikke. Det var ham høj, du fik. Det var ham høj, du Han var fik. højt, du fik. Sidste er vendt. Oh my god. Nice. Den ene af mig riser. 20 HP eller sådan noget. Jo, det var ham. Det var det. 5 skud. Der er en i en cave. Eller ikke. Inside, en derunder. Der var også en i den. Ham er ved. 25. Trappe. Bare kom ind. Det var ikke ham, der skød mig. Koba er der også. Jeg har det ikke dag. Nej. Lækkert. Han kommer nu. Bagfra. Begge to i midten. Sidste bagfra. Ja, han er jo gone. Ja, så godt. En til main. Han er ramt. En til på højden. Jeg har slet ramt 2 gange. Kom, jeg har broket. Fik ham. To på vej. To til. Så er det Lækkert. godt. Nice. Sådan. Lidt sygt. Sygt. Jeg tror, Ding op side. sygt. En CT. Det vækker fremad. Op CT. To mat. En til mat. Og den ramte dig, sorry. Ah, sorry. Det er fint. Der var en i pit. En live. Stadig pit. Jeg skal ud til ham. Jeg har stået og gået ind i ham. Jeg er plantet til dig. Du kan se den derfra.